Nå, men jeg vil lige fortælle lidt om det her. Det skab her. Og zoom ordentligt. Det skab havde jeg ellers regnet med, at det skulle ud. Fordi min kone hun har fået det hjem, og det lignede lort. Og jeg var helt sikker på, at det ville jeg sgu ikke beholde mere. Så fandt jeg på den idé, og nu er jeg lige stille køre om. Ligesom jeres køkken. Dem har jeg foliet inde. Altså skaben selvfølgelig. Og så jeg kan vente om at sige, vi kan bare skifte køkkenet. Skaben de var færdig. Fuldstændig. Eller skabslågen. Og skufferne, de var faktisk, de lignede lort. Og vi har jo en pige på 9, og der er jo stadigvæk lidt gang i en, så jeg tænkte, nej fandme om jeg giver skift. Og jeg må ikke bande, men nej, jeg giver ikke skift køkken. Jeg sætter sådan noget folie på. Og det synes jeg faktisk er blevet, det skulle blive rimelig godt. Og det folie her, det er noget jeg købte i Bauhaus. Og så kom vi til skabet, fordi rigtig ville jeg egentlig have smidt det her, på skralderen. Det er jo mega grimt. Riser og alt muligt andet, så tænkte jeg, nej, nu prøver jeg lige folie, og se om vi kan friske det op. Og nu synes jeg egentlig godt, at vi kan leve med det. Så, og helt ærligt, hvis der er nogen, der tænker, at det er sgu meget svært. Man skal lige tænke sig om, når man gør det, og tage det roligt og stille. Men ellers er det meget, meget enkelt. Og let. Hvis overfladen de er gjort helt ren, så zoom der ordentligt. Undskyld telefonens kvalitet. Hvis overfladen er gjort ordentligt ren, så vil jeg jo sige, at jeg har kun lige lagt på ydersiden, fordi der er jo ikke rigtig nogen, der kigger på den anden side. Og udover det, så bryder det jo lidt. Og hvis I kan se her, så er det jo brudt meget. Altså nu er jeg træt af, at jeg ikke har nogen billeder fra før. Men jeg kan prøve at se, om jeg kan lægge nogen ind, så I kan se det. Og det samme med køkken, der har jeg så billeder fra før. Og der var det video. Men jeg vil i hvert fald sige, det er da en måde at friske huset op på. Hvis man ikke lige har penge, og det er jo ikke alle, der har det, til at smide mange tusind kroner i et nyt køkken, eller købe et nyt stykke møbel. Vi har selvfølgelig den her, men den synes jeg så godt kan gå. Jeg har snakket noget om, at vi måske... den blev ikke fuldt så enkelt er det her lovt. Men det her, det har været frisket meget op på det. Så helt ærligt, hvis der er nogen, der har lyst til at prøve, så gå til den. Og jeg har prøvet at lægge noget mere op med de ting, man kan lave. Hej hej.